Hallo og velkommen. I dag har jeg Mike med mig og Stefan med mig, men Stefan han er ikke på Skype, så ham snakker vi bare med in-game. Men jeg sidder og snakker med Mike. Kikse Mike. Hvad? Kikse Mike. Ja, jeg snakker ikke med nogen, det var bare lige fordi jeg lige skulle starte min video. Og jeg kører stadig, oh fuck. Min ping er rimelig høj. Jeg håber ikke, at det er på grund af, at jeg optager. Køber du 50-50, dude? Jamen, jeg har alligevel nakket to alligevel, selvom min ping er høj. Så er tegn på, at du prøver, dude. Er du klar til AV? Jeg har allerede AV, så der nakker lige en mere. Woohoo, fedt. Okay, min ping er faldet nu, okay. Hey, ham skulle jeg have taget, fuck dig. Du kan ikke ramme dem, når de løber. Åh, ham ramte du! Ja. Hej Stefan. Hey! Åh, der kommer en op fra bag os. Jeg løber op og tager dem i spawn. Lol, den skriver advarsel. Høj CPU-forbrug. Hold din fede lortekæft. Hey, det her det er en hurtig opvarmning, fordi alle modstanderne er allerede kommet ind. Jeg kører stadigvæk med 120 fps. Mike. Hvad? Hvad? Iberbeast. Hvem er Martin? I will go B. Okay. Det meste af den her video, den bliver nok på engelsk, fordi jeg snakker in-game med de andre. Nå, kom. Kom nu, Mike. Hvad gør vi, drenge? Ja, jeg løber en B. Okay, jeg går af så. Jeg har A short. One hit in tunnel. De er alle sammen all tunnel free guys. Hey, jeg wallbanger en, prøv at kigge. De er der, lige deroppe. Bare løb, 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 løb. Der. Nice. Ham ramte jeg også. Jeg tror også, jeg ramte den sidste. Ej, det var noget om det der. En top tunnel. Nu får vi se, om jeg... Nej, ham havde jeg ikke ramt. Just came at the bump. Good job. Hvad laver du så langt nede, Mike? Hvad, Mike? Ej, jeg skal nok lade være med at drille dig. Jeg skal lige i gang. Ja, ja, det gik godt for mig i går. Løb dig. Nej, løb af, løb af, løb af. Det er fordi, man skal højst til 2B. Vi kan sagtens slappe af. Hvad mindre, at ham der, han løber ind ad døren. Nu ser vi. Det gør han ikke. Så er de ikke B. De kommer måske midt. Eller A short. Er sjov? Ja, måske. One shot on top. Two. Two short. Er det to short eller hvad? Du nakker da alle lige nu. Ved du, hvor den sidste er? Jeg tror, han er ved T-spawn. Han var her. Jeg hoppede lige ned og nakkede ham. Nice.
Easy. Ja, han var nemlig også deroppe. I go A now. Two guys go B. Drop me, please. What do you want? Lige meget. Stefan, holder du short? Nice. Vi snakker bare in-game med Stefan, har jeg aftalt med ham. Jeg er sur. Der kommer ikke nogen lang, ser det ud til. Jo, der kom sgu en alligevel. Ah, det der, det skulle du have set. Der var lige sådan et hul i muren, hvor man lige kunne kigge igennem. Der fik jeg ham lige. Igennem det bitte hul. What? Han var herinde. Easy. Jeg fik den sidste også. Prøv lige at se hvem der er. Ej, jeg ligger ikke engang nummer 1, Mike. Det er for ringe. Lol, Mike, ved du hvad? Hvad? Jeg har allerede råd til AV'en. Dejligt. Så vis din AV skills. I hold A long. Ja, det gør jeg også nu. På videoen der. Fed. Two guys go B. Kan du ikke løbe B sammen med orange? Jo, det kan jeg. AG. Hej Alex. Hvad så? Skal man have rundt smøg nu? Har du lige startet? Ja. Ja, jeg skal lige Fordi jeg kan jo lige rundt smøg, og så kører jeg ud som mormor med min computer, så kan jeg jo nemlig sende den i morgen. Hvad er det, hvad er der med din computer? Du har spillet sammen med... One mid? Nej. Nej, hans computer, den bliver bare ved med at med at crash. Hvorfor gør den det? Det er da dumt. Jeg ved det ikke, hvorfor den gør. Jeg tror, det er for meget. Det er for meget, at han har fået mange torrents på hans... Jeg har ingen torrents på den. Det var sådan, han gendannede computeren. Og så det han så gjort 3 gange. Og så crasher den bare. Stefan, hold lang. Men jeg boede, jeg gjort det 8 gange i alt. Han har gjort det 8 gange i alle dagen. Crashede computeren, eller hvad? Ja. Så nu skal den hen til komplet igen, og så reparere. Må jeg ikke prøve at spectate mig? Ja. Der kommer en her og bliver lidt. Er du klar? Hvad siger han? Han sagde lol. Nej. Oh my god. Dude. Det var ikke godt. Han er B, Stefan. Bare løb derind. De er begge to B. Nej, bare save den. Se, nu har de fundet ud af, hvordan de vinder over os. De skal bare plante bomben. Det er vores svage punkt, nemlig. Men så må vi bare bevise dem, at vi sagtens kan vinde alligevel. Giv mig drop. 100 pv venner. Ring, giv mig drop. What? Nej, løb B. Bare lige husk at kalde, hvis de er derovre, så kan jeg komme over og hjælpe dig. Ja. B is clear. One shot. Åh, jeg fik det begge! Giv mig AV'en. Så du det ikke? Hey! Så du det ikke? Jo. Easy. Fuck, det var vildt det der. Ja, jeg skulle lige klø mig, så jeg var sådan ikke helt klar, vel? Og så kom de. I hold A long. Og så var jeg ikke helt klar, og så skød jeg bare, og så... 2B and 3A. Nej, det er lige mig. Han må godt være B. Stefan og mig skal nok holde den herovre. B. Er de alle sammen B? Nej, jeg er ikke med i B. Oh shit.
Jeg fik en. Hey, du fik en. Fæld med dig selv, du. Malle, gå væk. Hallo, dude. Jeg løb bare ind i... jeg kastede en flashbang, løb ind i røgen, og så ramte han. Åh, så du der. Jeg knifede ham. Prøv at kigge. Jeg er ikke helt klar, Mike, fordi at jeg snakkede med min søster, hun var her lige, så... Det hørte jeg godt. Nå, så er det fordi, det er den forkerte mic, der den er på. Kan du høre mig nu? Lol, den har været på den forkerte mic hele tiden. Men herinde har den brugt den rigtig nice. Fuck, det var nice, jeg lige nakkede ind med knife, det var. Hey, prøv at se, hvem der ligger nummer 1 nu. Ja. Og prøv at se, hvor mange point jeg fører med. Jeg fører med dobbelt så mange som nummer 2. Jeg fik lige en mere. Fork shot. Ja, jamen jeg har lige fået en. Jamen, der er flere der nu. Skal jeg nakke dem eller hvad? Prøv at se, nu kaster jeg en nade, og så nakker jeg den, men klar. Pas på, at du ikke bliver ramt af min nade. Åh, pis, det gjorde du. Undskyld. Jeg håber, det går, Mike. Ja. Ja, B. Fuck, du gav mig et chok. Løb bare op igennem vinduet, for jeg så en, der løb hen til venstre. Han sidder nok inde bag bilen. Har du kæt? Nej. Flyt dig. Det var. Nak ham, så det fyrer sig, ja. Ja, jeg nåede det! Åh, jeg nåede det lige! Jeg kan lige mormor, så lige elgen bagefter. Mike? Mike? Vi ses, Styrk. Hvad er sådan, man? Jeg nåede det lige præcis. Fedt. Same tactic. Altså, du skal lige overhælde Stefan. Du skal lige vise, du spiller bedre end en guld Nova 1. Kom så. Just do it, Mike. Fuck, jeg føler, at jeg er mega god i dag. Jeg har også over 700 kills med den. Okay, de kommer langt. Wow, hvor fuck kom det fra? Pet? Ja, pet der! Ej, så rammer du helt forkert. What? Good job. Prøv at se mine pointe. Fuck, jeg har mange pointe. Mine pointe er fucked. Jamen prøv at se mine pointe. Jeg ramte teammate med den ikke. Ja, det så jeg godt, du nakkede ham med den. Ja. Yeah. Men prøv at se mine pointe. Ja, en god score. Ja, jeg føler mig en fejre i dag. Jeg har en 5-2 score. Lol, prøv at se, jeg kunne døde 3 gange. Du kunne døde 2 gange, din hacker. Okay, I går åbenbart begge to langt, så har jeg short. Det er no problem. Maybe. Godt lavet, Stefan. Der er ikke nogen, der kommer short, ser det ud til. Eller hvad? Ah, fuck, så sidder han og camper der. Hvorhenne? Han sidder over ved... T-spawnen, eller? Ja.
skal lige se, hvordan man nakker ham. Er det ikke heroppe, han sad, Mike? Mhm. Var det ikke? Til højre. Der, der, lige der, ja. Nej, han er væk. Jeg kan høre ham. Stefan, han kommer fra midt. Der var begge to dernede. Oh my god. Midt, midt. Oh my god. Jeg var så tæt på at have skaldet ham. Men det er godt, vi har vundet så mange runder som CC, hva? Ja. Lol, de andre har også en bot med. Jeg løber B nu. I will go B. Free guys, go A. Oh my god, så er der tre, der løber. Stefan, for fanden. Jeg tager ham, jeg tager ham, jeg tager ham. Lad ham komme ud, lad ham komme ud, lad ham komme ud. Ah, pis, han hoppede. Rush orange. Der er en nede i midt. Der. Stefan midt. Oh my god, hvad sker der for, at de lige pludselig spiller sådan nu? Nice, man. Hvor skød du ham der henne? A-lang. De er i B. Jeg så lige en A-lang. Ja, der er en der. Ja. Lad være, han har AB. Lad være med at... Ja, det ved jeg nok. Jeg ved det, hvad. Okay. Jeg venter bare. Godt lavet, Stefan. Ja, den sidste er herovre. Stefan, den sidste er A-lang. Nej, det er han så ikke mere. Han er short. Han kommer måske short. Prøv at se, om du kan tage overraske ham, Stefan. Der, lidt til højre. Så du ham ikke, Stefan? Han står og camper lige rundt til venstre. Lige rundt til venstre, lige rundt til venstre. Lad være med at peek. Til venstre! Knife ham! Nå. Nej! Fuck, man! Jamen, han, vi vinder, dude. Jeg sagde til venstre, og så gik det til højre. Jeg tror, du snakkede til... Nå, nej, så vil jeg snakke in-game. Nå, det går nok. Vi vandt da, så... Men jeg var begyndt at få en lidt dårlig score igen. Jeg døde sådan to gange i træk uden at nakke nogen. Jeg har også en rigtig, rigtig bad score. Orange, go A! Det er ikke... Oh my god. Ja, yeah, godt. Jeg vil gerne have A alene. Det kan måske få Ace. Vil du gerne have A alene? Ja. Men der er ikke nogen i tunnel. God. One in tunnel. Nå, det er dig, der til sidst. Han er derinde. Der. Oh, sådan. Har du kit? Nice. Du når det. Jeg sagde jo, jeg vil komme op. Ja, nu ligger du nummer 2, men du skal ikke overhale mig. Det kan du godt glemme alt om. Det kan du godt glemme alt om, Mike. Hvis du overhaler mig, så bliver jeg gal. Drop it, please. Min pik er hurra, jeg gør det. Tænk. Hvad laver du, Mike? Chiller.
Nej, det var bare lige fordi du ikke lige var til stede. Jeg tror bare, jeg tager short igen. Gik det godt sidste gang da? Det kommer altid den. Oh my god. All mid. De kommer short, der kommer en short, der kommer en short. Nej, piss dude. Et shot, shot, shot. Mere, så har jeg ramt ham i hovedet. Ja. Oh my god. Guys, kill them. I will not lose this. Come on. Bag dig, Stefan. Bag dig! Nej, kom Stefan. Oh my... Oh, Stefan! Jeg kan lige da Nice han lå nummer 1 på tidspunktet, så overhalte jeg ham, og så er han helt nede på 4. pladsen nu. Ej, det er også træt, at han skulle reload der. Oh my god. Oh my god. Ej, det går jo nok, fordi vi har vundet 9 runder. Det er bare, nu har jeg ikke så mange penge. Jeg går langt, du kan holde short. Det er godt, Stefan. Godt, Stefan. Jeg tror, de alle sammen er B. To mid. B, okay. Er der to mid? Hvorfor gør jeg hele tiden det der? Gør hvad? Jeg skyder. Det ved jeg ikke. Hvis jeg dræber en mere teammate, så får jeg vand. Så lad være med det. For helvede, hvor fanden er jeg? De løber jo inde foran. De har to bots nu, de andre. Jeg nåede lige at samle en AV op, så jeg slap for at købe en. Hey Stefan, jeg har din AV, vil du have den? Stefan, snak lige endgame din fucking noob. Der er ikke så mange, der skal løbe B. Okay, du går langt, så går jeg korten. Det 17-7 score, det skulle da okay. Men nu er jeg ikke den, der døde mindst gange. Det er du nu. Du døde 5 gange kun. Guys, call them. Har du styr på lang? Ja. Der er kun en tilbage. Han er langt til det, ja. Åh nej, Stefan han indhenter mig snart. Jeg går langt igennem. Jeg fik ham. Woo! Ja, der er fandme ikke nogen, der skal komme og indhente mig i score, vel? Det kan jeg godt love dig for. Rush B. Okay. Hvem har bomben? Det har grøn, det er Stefan. Ja, nu er det her lidt Knife of Doom. Fuck, det er et genialt navn, jeg har fået til. Synes du ikke, Mike? Knife of Doom, så er det bare sådan en standard knife. Nej, det hedder Le Knife, ikke det. Le Knife of Doom.
One to the left. Nice rush. Nice rush. Jeg fik kraftigt med to nu. De skal kraftigt ikke komme med to, de kan noget. De skal af. Er det ikke sjovt at høre på mig, når jeg bliver sådan helt The Knife of Doom. Woo! Altså, jeg har set mange, der spiller i nogle af de høje ranks, som alligevel stadigvæk kun har standardkniven. Så det er da ikke noget galt lige at give den et navn, hvis man skal have den i lang tid. Oh my god, man, der er mange, der stjæler skills. Ja, der er nice, han tog også lige et af mine. Ja, Steffen han døde. Fuck, det var vilde reflekser af mig, der. Jeg nåede lige at se. Ej, Steffen han er 4 point fra mig nu. Det er bare ikke okay. Steffen, lad være med at indhente mig. Det er Borg ikke... Hey, Mike? Ja? Vi skal kun vende to mere. Ja, så runder jeg. Det er easy, det her. Ja. Det er næsten nemmere end at spille mod 5 bots. Fik du lige den begge? Ja. Nej! Åh, yes, jeg har 5 point fra Steffen nu. Der overhælder du nu. Nej, du gør ikke. Jeg laver ace nu. Det vil jeg gerne se. Do it! Just! Så bliver stop alle sammen. Hva? Så skal alle... Alle bliver der, så. Okay, go knife. All stay in spawn. Nej, vi skal... Det er knife kamp nu. Fordi det er sidste runde. Jeg fik ham headshot. Ja, jeg indtog nummer 1. Gik du rank op? Nej. Nå. Så er det nu, du skal skrive sådan her. Easy. Skriv det. Easy. Ah, men en 24-7 score, det er altså heller ikke skidt, vel? Lol, prøv at se deres rank. 18-6 score, det er sgu da ikke. Jamen prøv at se deres rank. Ja. Yeah. Get wrecked by Silvers. Nå, det var altså... Hey, Stefan han fik rank op. Ja. Nå, men det her, det var så det for første afsnit. No, I må se med næste gang, vi spiller. Hey, hey. We'll be swimming in the same direction.